Vi kan blive udsat for en opgave, hvor vi både skal beregne arealet og finde siden af en figur. Så lad os starte med den første del, at beregne arealet. Her har jeg fået opgivet nogle sider og arealformlen, og så skal jeg finde arealet af figuren. Så handler det jo bare om at indsætte de værdier, man kender ind i formlen. Så det vil se sådan her ud. Her er vores A plus vores B, som er 10, gange vores højde, som er 4, divideret med 2. Vi tager det ind i parentesen, det giver os 16, divideret med 2, gange med 4, divideret med 2. Så ganger vi 16 med 4, det giver os 64, og vi dividerer med 2, så giver det 32 kvadratcentimeter. Det var så arealet af trapetsen. Så kan vi også blive udsat for en opgave, hvor vi skal finde en ukendt side. Jeg skulle lige slette lidt for at få noget plads, men lad os sige, som sagt, så kunne en opgave også lyde som om, hvor man skulle isolere og finde det ukendte. Så lad os sige, hvis vi har en formel, der hedder så vi kender A, vi kender H, men vi kender ikke B, og det er den, vi skal finde. Så begynder vi bare med at isolere. Vi ganger først 4 ind i parentesen. Så har vi 4 gange 6, det er 24, plus 4b, divideret med 2. Så ganger vi med 2 på begge sider. Så har vi 64 lige med 24 plus 4b. Og så trækker vi 24 fra på begge sider. Så forsvinder den her. Så har vi 40 lige med 4b. Og så dividerer vi med 4 på begge sider. Og så har vi et resultat på b. Altså at b lige med 10. Det var også det, som vi havde før. Så det er på den måde, man beregner de her typer opgaver. Jeg har lavet nogle til dig. Først, der skal du finde arealet af figurerne. Du har arealformlen. Angivet i farver. Det vil sige, du skal bruge det blå til de blå formler, det røde til den røde formel, og den grønne til den grønne formel. Så når du er færdig med det, jamen så skal du indsætte de her værdier ind i formlen, og så skal du finde den ukendte. Det vil sige H i den første, G i den anden og H i den sidste. Og når du så er færdig med det, jamen så skal du prøve at isolere de her bogstaver. Så her så bliver det uden at indsætte talværdier ind, men hvor du bare isolerer bogstaverne. God fornøjelse med det.